der vil jeg sige omkring at drikke vand. Jeg ved ikke med dig, Thomas, men det er meget ofte, man ser folk nærmest står på rækker og tisser efter at have løbet en halv time af et maraton. Og det vil så sige, at der er jo rigtig mange, der begår den fejl og simpelthen svælge 2 liter vand eller sådan noget på 2 timer op til et maraton. Og det er selvfølgelig en dårlig idé. Jeg vil synes, det er brandærgerligt at bruge tid på overhovedet at skulle på toilettet under et løb. Og især allerede efter en halv time. Så lad være med at overdrive det her med at drikke vand. Du skal selvfølgelig være fuldt hydreret, men hvis din urin er klar, væsken er klar, og du begynder at skulle på toilettet sådan regelmæssigt op til, så vil jeg mene, at så er den fyldt op, så er tanken fyldt op. Har du nogle rutiner, som hvis du gør sådan en morgen før et løb, før et stort løb? Hvordan foregår det? Jamen kosten er jo meget vigtig igen, fordi det handler jo om at få spist den her morgenmad i god tid inden selve løbet, så vi er sikre på, at det ikke ligger og skvulper hele vejen rundt. Og det er jo individuelt igen for person til person, og der har man jo selvfølgelig i sine lange træninger fået det på plads. Hvor meget kan jeg spise? Hvad skal jeg spise? Hvor mange timer før skal jeg have spist? Og sådan så det ikke skvulper og ikke generer på dagen. Altså jeg plejer at anbefale mine kunder, løbere, at spise 3 timer før en maraton, eller synes ikke lige meget, hvad det er for et løb. 3 timer før, så burde man være på den sikre side. Når man skal ud og løbe 42 km, så vil jeg også anbefale at spise måske en banan eller et eller andet i 1,5 time før, lige for at supplere en gang. Og så selvfølgelig drikke noget vand. Men og tisse i løb. Nej, det har jeg ikke. Og tværtimod, så er det jo bare om at komme i gang, uden at have den her store træng til at skulle på toilettet. Og så, selvom man ikke er tørstig, så begynde tidligt med at indtage væske i løbet. Ja. Altså, selvom man ikke måske føler sig tørstig i starten af et løb, eller efter en halv time af et maraton, så er det bedre lige at tage en slurk, så man holder balancen kørende. Man mister utrolig meget præstation, hvis man, eller når man taber væske. Altså når kroppen dehydrerer, så falder performance kraftigt i takt med. Så det er med at holde den i ligevægt.